En god leder er en person, som ikke er bange for at gå for os selv. Det vil sige, rulle ærmerne op og ligesom vise vejen der. Det er meget vigtigt, at du gør, hvad du siger, og sådan ligesom walk the talk. Den del er ret vigtig. Det er også vigtigt at sørge for at have et godt team omkring sig. For den største begrænsning, en leder har, det er ens tid. Det er ikke nødvendigvis idéerne. Idéerne kan godt være begrænsende, hvis ikke man kan få de gode idéer og sådan nogle ting. Men typisk er der mange gode idéer, hvis man er en god leder, man har gjort nogle gode ting i datiden, og så kan man nok komme op med et par gode idéer også. Men den største begrænsning, det er tiden. Og derfor er det vigtigt at have nogle gode personer omkring sig. Så derfor det allervigtigste er at sørge for at have nogle gode managers og have nogle gode folk til at lede de forskellige projekter eller deals eller afdeling eller hvad det måtte være. Fordi de bliver ens forlængede hænder. Man kan ikke være over det hele på altid. Altså, det er den største begrænsning. Man kan kun være et sted på én gang. Og det er svært. Så tiden er nok den værste fjende. Og i den sammenhæng, så have nogle gode folk omkring sig, have et godt team omkring sig. Og så også lytte til teamet. Altså være god til at kunne stikke ører ned i jorden, og så lytte til, hvad er det for nogle ting, der rører sig, hvad er problemerne. Det er vigtigt, fordi uden at have teamets opbakning, uden at have den her forbindelse til teamet, der er det svært. Der kan du hurtigt blive isoleret som leder, hvis det er det. Men så skal du samtidig også altså have visionen og missionen og inspirationen, alt det der. Altså der skal man gå forrest og ligesom vise, at det er den her vej, og tro på det. Og hvis du har troen, du har drivkraften, du har viljen, du har styrken, og du har teamet, så skal der altså meget til, for at missionen den mislykkes. Det kan jeg godt sige dig. Prøv at give et eksempel i forhold til, hvordan du har drevet din virksomhed. Jamen altså, det jeg gør, at jeg prøver at source de her forskellige deals, vi laver globalt. Altså vi er en mindre investeringsbank, men vi opererer globalt hver dag. Altså jeg starter min dag i Australien stort set hver dag. Og så efterhånden, som tidszonerne rykker over til Mellemøsten og Europa og England, og så til allersidst Nordamerika, USA, og til allersidst Vancouver typisk. Altså der er det en ret global hverdag, som jeg lever i. Og der sourcer jeg simpelthen de muligheder og snakker med de forretningsforbindelser, vi har rundt omkring i verden, og ser, hvad der rører sig, og hvad ting, som kunne være interessant for os at blive involveret i, og se, hvor vi kan lave nogle partnerskaber. Og forhåbentlig dukker der en god deal op, som siger, at den her, den kunne være interessant, og den tror jeg virkelig vil være noget, der kan skabe performance, og den kan køre langt på literen. Og hvis det er tilfældet, jamen, så vil vi tage den ind og så lave et mandat på det, og så arbejde den hele vejen igennem. Så der er det også vigtigt, at mit ansvar at kunne sørge for at kunne source de her ting ind, og kunne være dygtig nok til at kunne finde ud af, hvor ligger faldgrupperne henne. Er det her kvalitet, eller er det ikke kvalitet? Er det kvalitetsfolk, vi arbejder sammen med, eller er det ikke kvalitetsfolk? Og der kommer selvfølgelig noget erfaring ind. Men der kommer også noget snusfornuft, eller lidt sådan subjektiv, hvordan føles det? Og det virker måske lidt mærkeligt, fordi på en måde så sidder vi her med millioner og millioner af dollars at gøre, og hårde tal, og vi kigger på cashflow-analyser og sådan ting. Men der er det meget vigtigt, at man abstraherer en gang imellem fra papiret, og hvad der ser rigtig godt ud på papiret, og virkelig kigger på personerne og sådan meget subjektive ting. Og det er lidt svært at sætte en finger på, men det er mange gange det, der betyder det vigtigste. Fordi hvis man har, skal vi sige, den bedste plan, eller den bedste businessplan, med nogle folk, som er sådan lidt so-so, og man har en businessplan, som er okay, men ikke sådan helt fantastisk endnu, men måske med potentiale, med nogle folk, som er helt fantastiske, så er det igen nummer to, man skal vælge. Fordi de der helt fantastiske folk, de skal nok få den sidste del løst. De skal nok sørge for, at execution-delen af den bliver fantastisk. Så det er jo derfor, at det er personerne, som betyder meget. Og der er det sådan lidt godt feeling. Altså. Når vi rekrutterer for eksempel, og dengang jeg var hos Skovmand og var ansvarlig for rekruttering for Nordamerika, der kiggede vi også på mange forskellige profiler. Og hvis jeg stod i en situation, hvor jeg skulle vælge mellem en person, som måske var dygtig og havde meget erfaring inden for det pågældende job, som vi nu rekrutterede fra, men var havde en lille smule arrogant holdning, eller en lille smule sådan lidt forladt og den slags, for jeg kan det hele og den slags, over for en person, som måske ikke har så meget erfaring inden for finanssektoren, men tilfældigvis var en af verdens dygtigste violinspillere, eller var olympisk svømmer, eller den slags ting.
så var der ikke et øjeblik i tvivl om, hvem jeg helst ville tage. Jeg ville tage violinisten eller svømmeren. Og det ville jeg gøre simpelthen, fordi at de personer, de vil have den mentalitet til på lang sigt at blive vindere. Det vil typisk kræve længere tid, før de kom op af kurven, op af lærerkurven, og før de kom i gang. Og derfor vil det koste mere træning, det vil koste mere tid, og i indtægtstermer, der vil der gå længere tid, før de kom til at tjene deres egen løn ind og den slags ting. Det er der ingen tvivl om, fordi det er helt nyt for dem. Men den slags folk, de har evnen til at finde ud af, hvad der kræves. Og de vil på lang sigt være dem, der skaber den store, store performance. De vil på lang sigt være dem, der kommer helt op og ringe, for de ved, hvad der skal til. Og de har den drivkraft, der skal til. Modsæt den her, jeg kan det hele, bare ring og spørg, og jeg skal se, om jeg gider. Den mentalitet er ikke så god. Den holder ikke længe. Nogle af de største udfordringer ledelsesmæssigt er helt klart at kunne tiltrække talent. I og med, at vi ikke er en Morgan Stanley eller en Goldman Sachs i størrelse og sådan nogle ting, og heller ikke har et balance i den størrelse, kan vi ikke bare smide penge efter det hele. Altså, vi er nødt til at skal være disciplineret med, hvordan vi bruger vores kapital. Og der er det en udfordring at kunne tiltrække de rigtige personer, de dygtige personer, og sørge for også, at de er motiveret hele tiden. Så det med konstant motivation, konstant tiltrækning og bibeholdning af dygtigt talent, det er helt klart en af mine vigtigste jobs, udover at kunne tiltrække business. Hvis ikke jeg har mit team omkring mig, så hjælper det ikke meget. Så den del er vigtig. En anden ting, der er vigtig, er at kunne styre forretningen. Altså, der er jo så mange løse ender, der løber sammen, når man skal lave en bank eller styre en bank. Alt lige fra cashflow-styringen til alt det juridiske. Vi er jo en reguleret entity, ikke? Vi skal leve under et vist sæt af spilleregler, og vi har en masse rapportering og sådan ting. Så der er mange ting, som skal gå op i en højere enhed. Så det er det juridiske, det er rapporteringen, det er cashflow, det er tiltrækning af business, det er tiltrækning af talent, det er alt IT-delen. I en bank, der er der jo meget IT og sådan noget. Vi har selv et stort telekomsystem, som jeg ikke på ingen måde er ekspert i, men jeg skal vide nok til, hvad det er for noget, vi indkøber, for det er nogle ret dyre ting, vi indkøber. Jeg skal vide alligevel, hvad er forskellen, og hvor meget benefitter, og hvad benefitter der ikke. Så jeg er nødt til at sætte meget, meget ind i det. Så du ender med at vide en masse om alt lige fra det bløde human resources related til det hårde IT, telekom, her er apparatet related, og alt hvad der ligger der imellem der. Så det at køre en bank er ikke kun business, det er, der er sådan en masse andre ting, som også skal gå op i en høj enhed. Den del, som jeg selv synes er mest interessant, det er meget enkelt, det er business. Det er at gøre business, det er selve forretningsdelen. Det er at gå ud og opsøge ny business eller nye deals, eller det er at køre dem hele vejen igennem der. Altså det er simpelthen at rulle ærmerne op og lave arbejde. Lave det, som egentlig er det, det handler om. Og alt det andet ude omkring der med rapportering og sådan ting der, det skal gøres, og det er et nødvendigt onde, men det er lidt mindre sjovt. Altså det, jeg godt kan lide, det er selve jobbet, det er selve businessen, det handler om. Altså.